Så klokken 3 nat. Lige om lidt. Så spiller det der Entropia Universe. Klokken lidt i 3. Og vi vil købe noget hente glas cola her, sko. Jeg har vel stadig døre og vinduer åben. Det må jeg lige få lukket, men jeg sidder i underbukser her. Så jeg satte $25 ind. Så var der en lille smule ammunition og sådan noget, men det er egentlig ikke gået meget godt. Jeg har i hvert fald gået på hånd rigtig mange timer der. Jeg sidder også og optager video nu. Jeg tror lige, jeg skal have lukket døre og vinduer. Men sidder jeg underbukser, så det vil simpelthen så stoppe videoen her. Men jeg ved ikke, hvor lang tid jeg får. Jeg skal jo ikke noget i morgen, jo. Så torsdag i dag, og weekend i morgen, fredag. Så kan I komme godt igennem natten også.